Det her er seriøst sindssygt. Som I nok har set på titlen, så er det her en video, fordi at jeg seriøst siger til jer lige nu, at jeg udkommer med en bog. Det er jo sygt, altså det er jo... Det er så mærkeligt at sidde her og sige det med ord, fordi shit, hvor har jeg brugt rigtig lang tid på det her. Okay, jeg lige finde ud af, hvordan jeg helt skal starte det, fordi jeg er sådan helt hype over det. Okay. Jeg udkommer med en bog, og det gør jeg senere på året. Jeg har ikke en dato endnu, men det kan være alt fra efter sommerferien og op til nytår i den tidsperiode. Der skal nok komme meget mere info omkring sådan noget. Den her bog, jeg laver, den kommer til at hedde Untitled. Og hvis der ikke er nogen, der ved, hvad det betyder, så betyder det unavngivet, og jeg synes selv, det er så genialt. Ej, jeg synes, det er helt sindssygt, det her. Det er helt sindssygt. I september fik jeg det drøftet med min manager, og vi synes begge to, det var en god idé, fordi jeg havde en masse ting på hjerte. Det er så vildt, at i 10 måneder nu har jeg været i gang med den her bog, og jeg faktisk stadigvæk er, altså sådan, jeg er ikke engang færdig med den nu. Når jeg sidder og siger det her, men jeg glæder mig til, at den bliver udkommer, og det bliver så fedt. Den her bog, den kommer til at handle om ungdommen og mig som person. Du ved, den her bog, jeg synes, der er rigtig mange voksne, der ligesom udgiver bøger om, hvordan ungdommen er nu til dags. Men du ved, de er ikke selv unge, de kan ikke sætte sig ind. Det kan godt være, de tror, de ved, hvordan det er. Men den her bog, den er om ungdommen, skrevet og lavet af et helt ærligt ungt menneske. Og vi er i København i 2018, så... Den kommer også til at handle om, hvordan det er at være influencer, og især i sådan en ung alder, igen ungdom. Hvordan det ligesom er at have sådan en nærmest selvstændig arbejde, og hvor meget der egentlig er, folk ikke ser bag kameraet. Jeg havde jo kommet til at love, at der kom noget dokumentar. Det kan også være, at der stadigvæk kommer det. Men jeg lovede i hvert fald, at der kom en dokumentar, hvor at man ligesom fandt ud af, hvad der var sket med mig, og bag kameraet, og bag facaden om at være Louise Madsen, som jeg følte var en helt anden person, end hvem jeg egentlig var. Det kommer så ikke ud som filmformat, det kommer ud som bogformat. Og på en eller anden måde synes jeg også, det er fedest den måde. Jeg glæder mig helt utrolig meget til, at I skal læse den. I den her bog, der kommer jeg til at snakke om noget rigtig, rigtig personligt, jeg har været igennem. Jeg kommer til at fortælle alt, som i alt. Altså, den her bog, den er virkelig, virkelig, virkelig ærlig. Sådan næsten for ærlig. Men jeg håber i hvert fald, at I vil tage godt imod den, når den kommer ud. Men jeg laver egentlig også den her video, fordi at jeg godt vil fortælle jer, at I kan møde mig lørdag den 9. juni. Det er faktisk på lørdag. Fra kl. 13 til 14 til den bog og idé, der ligger i Charlottenlund. Så der kan I komme og møde mig, og I kan få taget et billede med mig, som også senere hen kan blive brugt som en rabatkode, hvis I skal ud og købe bogen i en butik, eller blandt andet på min bogtur. I kan stille nogle spørgsmål til bogen. Jeg kommer til at snakke lidt om min bog. I kan møde mig og få billeder. Det bliver bare fedt. Jeg glæder mig i hvert fald, og jeg håber virkelig meget, at I alle sammen kommer. Jeg kan ikke vente med at komme ud med en dato, hvor sådan, den her dato, der udkommer den. Så... Ej, det er så vildt. Det er seriøst en drøm, der går i opfyldelse. Også fordi jeg kan komme ud med en masse ting, jeg ikke har kunnet få mig selv til at lægge op på YouTube. Så personligt er det. I skal glæde jer. Det skal lige siges, at den her bog, det bliver altså ikke en typisk YouTube-bog, hvor at jeg viser min sommer-makeup eller whatever. Ikke for at sammenligne med nogen andre. Men det gør den bare ikke. Det bliver lidt specielt. Ja. Jeg gider ikke røbe for meget, så glæder jeg mig til at komme en masse ny information og en masse nye datoer til bogture, og hvornår den udkommer, hvornår den kan købes i butikkerne, hvornår man kan forbestille den, og jeg ved ikke hvad. Overvej at have sin bog i hænderne. Så ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber at se jer alle sammen på lørdag. Og så ses vi egentlig bare i alle mine næste videoer. Eller alle mine nye fremtidsvideoer, som jeg plejer at sige. Hej!